Faxe Kondi. Så er Hammerslag rykket et smut til Læsø. Vi skal kigge på et pænt og rummeligt helårshus, som ligger i Østerby på Østerby Havnegade nummer 23. Det er det, som ejendomsmægleren, den lokale ejendomsmægler, kalder en 4. Det er tæt på daginstitution, det er tæt på skole, der er gode indkøbsmuligheder, og der er sportsfaciliteter lige ude i baghaven. Og til at gætte på det, der har vi Østholdet, som er repræsenteret ved Troels Christiansen, som er ved Troels Christiansen Ejendom i Frederiksværk. Og Troels, du har fået en rundvisning her af det pæne og rummelige helårshus i Østerby, ja. Hvad skal sådan en koste? Ja, men det har ikke været nogen nem sag, det vil jeg gerne sige, og med de oplysninger, vi har fået, det forbrug, der har været, så lander vi omkring 795.000, tror jeg, for den dejlige ejendom. Så Øst siger... Den er solgt for 795.000. Øst siger 795.000, ja. Og Vestholdet er desværre ikke med i dag. Men, hvis vi sådan lige skal summere op, så er det her pæne og rummelige helårshus. Lad os lige kigge på det, og vi kan måske endda se salgsprisen solgt for 795.000. Tillykke. Ja. Tillykke. Er der præmier? Ja, der er præmier. De kommer ind herovre fra spejeriet. Ej, det var dejligt, vi var så tæt på. I Byrum, og vi skal blandt andet se på et sommerhus. Nej, vi tager den en gang til. Hvad fanden var det, vi skulle se på?